Velkommen til Bruun Rasmussens Auktioner i Aarhus. Jeg vil meget gerne præsentere jer for vores kommende temaauktion over effekter af Jens Harald Qvistgaard. Vi har fået indleveret en stor mængde af forskellige meget spændende effekter, og alene her i Aarhus afdelingen har vi over 100 numre med. Se, mange af de effekter, vi har fået indleveret til auktion, de er lavet af enten tigtræ eller palisander. Og det her, det var faktisk det første samarbejde var mellem Qvistgaard og Richard Nissen i Langå. Bakken her, som blev lavet i tre forskellige størrelser i mange, mange tusind eksemplarer og eksporteret til USA. I dag er det jo et samleobjekt, ikke kun for amerikanere, men også for os alle andre. En fin lille bakke af tigtræ med stempler og det hele. Den anden ting, jeg vil vise jer, det er den her spændende en her, som der nok ikke er nogen, der har set før. Og det er jo fordi, det er en såkaldt prototype, som Nissen udvikler sammen med Qvistgaard helt tilbage i 50'erne. Det er et ostebræt, og grunden til, at jeg godt kan lide den også, det er fordi, den har facon som en bordtennisbat, og så en prototype, som kommer fra Nissens egen samling. Så den er vi meget spændt på. Qvistgaard har lavet nogle enkelte møbler, deriblandt denne meget spændende stokkestol. Det særlige ved stolen er jo, at den er lavet helt uden søm og skruer. Det hele holdes sammen af dette specielle hængsel, som sidder her i ryggen, og den måde, som stokkene er skubbet ind i rørene her, gør, at den holder sammen på sig selv. Et af de meget smukke numre, som er med på den her auktion, er dette herværelsesæt, som er lavet af rivepalisander og stentøj. Og her er det hele. Der er en tobakskrukke, der er askebæger, der er cigaretbæger. Det var jo noget, som jeg også kunne tænke mig at have stående hjemme på mit herreværelse. Nu har jeg vist jer nogle af effekterne, som kommer med på vores Qvistgaard temaauktion. Du kan allerede nu se effekterne herinde på vores hjemmeside og besøge os i vores showrooms. Auktionen den afsluttes tirsdag den 10. maj.